Den lå der også, da jeg kom hjem. Stadig med lort liggende på græsplænen. De, selv med kontaktpersoner og ikke kontakt på personale på den anden side. Fuck dem, mand. Fuck det her personale her på Sachsenhøj. Menneskeaffald lader det ligge udenfor i 10 timer. For det var det ulækkert, mand.